Hej Mette. Her er mit screencast over cellen og nogle af de funktioner og originaler den har. Jeg skal lige gøre opmærksom på, at det godt nok ikke er samme mindmap program du ser, fordi det mindmap program der er anvendt i vores studieprodukt, der server er gået ned, så jeg kan ikke komme ind og rette eller finde eller tage den rigtige mindmap vi skulle have haft derinde. Så vil jeg gå i gang. Jeg vil starte med at fortælle hurtigt hvad cellemembranen er, og det er at det er den der simpelthen afgrænser cellen fra dens omgivelser, og det er der den så også regulerer hvilke stoffer der kommer ind og ud af cellen. Nogle stoffer kan jo, som der står, passere frit igennem membranen, andre kræver særlige transportsystemer. Og den rummer så også de her modtager molekyler, receptorer for blandt andet hormoner. Derefter så vil jeg lige hoppe ned til lysosomen. Det er lysosomen, det er jo den der fungerer som nedbrydssystem for materialer der bliver optaget i cellen ved endocytose. Den har også et andet formål, der godt nok ikke lige er nævnt her, men det er lysosomen virker også som et den kan også virke som, den har en funktion, hvor den simpelthen kan nedbryde sig selv i tilfælde af sygdomme. For eksempel, hvis der er en virus, der inficerer cellen, så kan den nærmest, den begår selvmord. Mitokondrierne i cellen, det er simpelthen vores kraftværk. Det er det findes i eukaryote celler. Mitokondrierne, det er jo den der er med til at danne de her energimolekyler, så ATP. Og ATP-dannelsen sker så inde i mitokondrierne, hvor der bliver brugt noget oxygen til at forbrænde kulhydrater og kulhydratmolekyler. Derefter så vil jeg så hoppe op til ribosomen, og det er så sådan det er der det er der at proteinsyntesen simpelthen sker. Altså det er der bliver dannet RNA og rRNA. Golgi-apparatet er det næste, og det er Golgi-apparatet det danner de her koblinger imellem kulhydrater og proteiner, og det sker så inde i cellens endoplasmatiske reticulum, og som så videreføres, og det her endoplasmatiske reticulum, ER, kan også forkortes, er så nok et celleorganel, og det er et membransystem, som indkapsler adskiller et rum fra resten af cellens cytoplasma. Der er så to former for, man kan så se det som ER, det kan være besat af ribosomer, og så kaldes det et regulært eller granulært ER, eller en forkortelse det er så RER, og uden ribosomer kaldes det et glat eller et agranulært ER. Så har vi det, jeg så glemte at sætte ind i vores studieprodukt, det er jo så cellekernen, og det er jo så, eller nukleus. Og det er jo så her, vores arvemateriale, det simpelthen ligger. Det er her DNA, molekylet med alt vores arvemateriale, som der kan videreføres igennem genetik, også kønnet formering, og det her celledeling, det her, når cellerne deles, så er det her, at vores koding, altså DNA, opstår. Det er også her, vi får vores opskrifter til hvilke proteiner cellen skal danne. Som nævnt her, det er vores kontrolcenter. Ja, og det er så her,
altså RNA og ribosom og sådan noget, det her altså alt det her dannelse sker. Jeg håber videoen har været okay. Jeg sidder, altså, ja, ked af at jeg ikke lige var der til fremlæggelsen. Hvis der er et eller andet, kan du altid bare skrive. Tak.